Jeg sidder en aften på en S-togstation. Jeg har høj musik i ørerne. Og sidder og kigger ned i jorden. Og så ser jeg lige pludselig et par meget velpolerede brune mandesko. En hånd tager fat i min nakke. Og så får jeg presset mit hoved ind i en penis. Og jeg rejser mig op og råber op. Og så bliver han bange og flygter. Så ringer jeg til politiet, og de kommer, og jeg giver dem mit signalement. Og de sender det videre til nogle patruljevogne, men de finder ham desværre aldrig.